lang tid tog det? Ikke ret lang tid. Nej, det tog ikke lang tid om det. Jeg er også spændt på at se, hvad der er på så nu i stedet for. Det er det bliver sjovt. Ja, du kan være heldig, det er en bæk øret, så er det ikke med jorden, det gør. Ja, det vil være sjovt. Så du plejer jo at du plejer at have held med dig, altså. Ja. Og tit har vi ikke været ude, så du napper et eller andet stejl. Hvad så, juicebox? Kan du hjælpe med at nætte den? Kan du ikke hjælpe mig? Du henter det store net, der ligger derovre på jorden. Så er det altså aktiveret. Det er altså sundt. Fedt. Øj, den ser mørk ud. Det kunne godt være. Det kunne godt være begge øjet. Den var noget mørk og ryggen. En mørk regnbue eller måske en anden. Det er bremsnettet. Det er langt det her, ikke også? Du bare holder det sådan lige 2 cm under vandet, så trækker han fisken ind i nettet, så siger vi, nu så løfter du det opad. Ja, det flyder den da. Jamen, det er jo helt vildt, hvad man kan få for penge i dag. Ej, giv det god tid, den har slugt det der fuldstændig. Tror du ikke, han? Bare vent lidt der, han skal nok trække fisken ind i nettet. Bare lad det ligge i vandet, skat, indtil den kommer ind, ikke også? Så. Det er fint, han holder den sådan der. Det er perfekt. Okay. Ja, det var en mørk regn. Ja, ja. Det er jo powerbait også. Det er nok, ja. Jeg må lidt lige tilbage og trække det her. Så har han sådan. Jamen, han kan godt. Det er helt sikkert, han kan godt. Ellers sker der ikke noget ved det. Vi prøver, ikke også? Mhm. Plus, jeg har en af de der fod. Du har støvler på, og hoppe i vandet til. Nej, fordi han har hul i den ene støvle. Åh, for helvede, hvad der hul i støvlerne. Ja. Så er det ikke meget ved at have støvler, hvis der er hul i den. Nej, der er heller ikke meget ved at gå i kondisko heroppe, når man gerne vil jogge alt mudderen. Ja. Nej, det er heldigvis rigtigt, et godt stykke op i støvlen. Så, nu er det ud så meget. Nej, der var ikke helt klar endnu. Jeg vil gerne svømme lidt mere. Bruger du lige til spindfiskeri også? Ja, det er vigtigt. Har du også på min uvelstang? Jeg har fået den i 4.000, jeg havde tænkt nemlig også på, om jeg skulle have den på den nye orange derovre. Ja, Det er lidt fint. Ja, men prøv at have 4.000, det er gram 3. Det giftige her, og forskellen her ved det her kontra, at det kommer alle kontra bombarder. Det er jo, at du har nemmere ved at fiske med bæge hele langs bunden og komme tæt på land. Ja. Bombardaen, ikke også? Den har du tendens til at trække ud af vandet til 3 meter, før du kommer på bredden. Og den her, den kan du fiske helt inde her foran, helt inde ved bredden. Vi har den på 1,80 meter, det er cirka dybt med sø. Det er altså bare givet det værdigt. Det er den længste fight, jeg nogensinde har set på min fest. Ej, det skal nok gå. Det er Michael, der ikke kan finde ud af at styre den fest, mand. Sådan der, så løb. Yes! Sådan der. Så skal vi bare have okke-kokket den. Og stukken den. Jeg vil have den. Så kommer der blod i.
du på, at du kan fange noget, eller hvad? Ja, nu ser den fast. Nu svømmer de væk alle sammen, jo. Åh, oh, nej. Så er du klar. Jeg tror, du har størst chance. Den der blå stang der, det kan de se. Der er rammegaranti. Er det TV MidtVest? Det er TV MidtVest, ja. Du får det med video også, ikke? Rigtig flot mørke med store røde pletter, ikke? Og lidt yngre fætter. Jamen, det var... Det er sådan noget, der jeg godt lige vil have fanget i dag. Det er jo meget fedt. Men det her, det er din... Har du selv gravet de orme op? Ja, der var noget her. Lidt hvid, så de ser den, og så noget regnorm, som de vil have. Okay. Ja. Og så fisker du en... Ah, det er lidt mere end meter. Halvanden meter nede, eller sådan noget. Ja, det har virket jo. To begge øjer, det må man sige, det er... Ja, det er fedt, det er for... Kan det tjekke, at det kan holde det flydende af regnormen så? Er det nok powerbait til, at det flyder? Nej. Det synker? Ja, okay. Det er simpelthen bare sygt skyld. Oh.